danske landeveje og køre forbi noget vejarbejde, så er det jo, at man skal passe ekstra godt på, fordi at man jo i den grad kan få dobblet op på straffen, lige præcis hvis det er, at hvis man kører for hurtigt. Og det skal vi blandt andet beskæftige os lidt med nu her, og vi har Anders Lindemann stående ude på et af de steder, hvor det netop handler om. Anders Lindemann, hvad sker der derude nu? Jamen det kan man sige. Jeg står herude ved Køge Bugt motorvejen, hvor man er ved at udvide motorvejen med et ekstra spor. Og det giver selvfølgelig noget vejarbejde, og derfor har man sat tophastigheden ned til 80 km i timen. Og det er så lige her på det her sted faktisk blandt andet, at det fra i dag bogstaveligt talt godt kan betale sig lige at overveje, om man lige skal lette foden en ekstra gang for speederen. Og med mig herude, der har jeg både bilisterne og jeg har vejarbejderne, altså de to parter i denne her sag. Dennis Lange og Christian Dam. Godmorgen til jer begge to. Christian Dam, lad mig starte med dig. Hvad er det, der foregår lige her, og hvordan oplever I det generelt at skulle arbejde et sted som det her? Jamen herude, der foregår det, at man er ved at udvide motorvejen fra 3 til 4 spor. Vores firma laver vejarbejde med at ændre vognbaneforløbene herude, blandt andet om natten, hvor der er færre bilister. Og det her, vi mærker, i hvert fald vores medarbejdere mærker, at hastigheden så betragteligt går op, fordi så er der pladsen herude. Hvor stort et problem kan det være? Det kan være et stort problem. Så sent som i sidste uge har vi nået et stort lastbil med en stødpude bagpå, som er blevet påkørt herude, heldigvis uden personskade. Dennis Lange, du kommer fra FDM, som er bilisternes organisation. Dobbelt op på bøder, hvis man kører for hurtigt et sted som det her, plus skærpede omstændigheder i forhold til, hvornår man kan få frakendt kørekortet. Er det noget, der huer bilisterne? Det har vi faktisk ikke det stå imod. Helt generelt, så skal man overholde hastighedsgrænserne. Man skal i hvert fald især gøre det, når der er vejarbejde. Der er nogle mennesker, der skal passe på, og der går tæt op af de kørende. Så det har vi egentlig ikke noget imod. Men der er dele af det her, som du godt så nogle forbedringer i forhold til. Kan du uddybe? Der, hvor vi synes, at man bør være mere opmærksom, det er i forhold til, dels skal man jo sørge for, at der er skiltet fornuftigt de steder, hvor der så er vejarbejde. Noget andet er, at den hastighedsnedsættelse, man laver, helt generelt, så konkret skal man overveje, om den konkrete hastighedsnedsættelse kan differentiere sig, for eksempel om natten, hvis der ikke er nogen arbejdere på stedet, og man så kan sætte hastigheden op igen. Problemet er, at hvis bilisterne oplever en hastighed, som må være unødigt lav, så ryger respekten, og dermed så ryger hastigheden også op. Så hvis man får nogle hastighedsgrænser sat på, som giver mening også for bilisterne på alle tider af døgnet, så får man øget respekten, og dermed også får hastigheden til at være det, den i situationstegn skal være. Christian Dam, det er jo trods alt også en motorvej, hvor at det er meningen, at det skal gå lidt hurtigt. Giver det ikke meget god mening at sætte hastigheden op, når der alligevel ikke er nogen på arbejde? Jo, det er korrekt. Det skulle man mene, men situationen er den, at man har indsnævret spor. Vognbaneforløbene ændrer sig ofte, og man har midlertidige trafikforanstaltninger stående ude, og det er ikke testet og godkendt til, at man kan køre for eksempel 110 herude om natten. Man kan sige om natten i mange... Jeg ved faktisk, du har en mobiltelefon med noget, der er sket netop om natten, hvor der ikke er nogen på arbejde. Kan vi lige se kort, hvad er det, der er sket her? Hvad er det, du har på din telefon? Det er så et dagsbillede, kan jeg se her. Det er et dagsbillede af, hvor vi har fået en truck-mounted attenuator, hedder det, en forkortet TMA, hjem fra et vejarbejde i sidste uge herude på Køge Bugt motorvejen, hvor den har været påkørt af en lastbil med 70 km i timen. Og her er der så et nattebillede. Dennis Lange, det er ikke helt så enkelt, lyder det som om. Hvad siger du til det, du hører her fra Christian Dam, som arbejder herude? Nu er de her billeder også taget på et tidspunkt, hvor der rent faktisk var arbejder på vejen. Og som jeg nævnte tidligere, det er de situationer, hvor der ikke er nogen, om jeg så må sige, man skal passe på, at man skal overveje konkret det her. Det kan sagtens være, at hastighedsgrænsen herude giver mening, men jeg tror, vi alle har prøvet at køre forbi et vejarbejde et eller andet sted, hvor hastigheden er sat meget ned, men der til gengæld ikke er nogen vejarbejder, måske ikke har været det i flere uger. Det er sådan nogle steder, der gør, at bilisternes respekt for de lave hastighedsgrænser vejarbejder ryger fuldstændig. Christian, jeg kan se, at du står og nikker faktisk. Kan du afvise, at det ikke kan lade sig gøre nogen steder at ophæve hastighedsbegrænsningen, hvis der ikke er nogen på arbejde? Nej, det kan jeg ikke. Altså, hvis ikke der sker noget, og forholdene er til det, så fair nok. Så hvorfor ikke? Men helt generelt, som et vejarbejde som det her, der er det ikke muligt. Men jeg skal da ikke afvise, at der er situationer, hvor man kan gøre det, men det er noget, vejmyndigheden må afgøre.
I er jo begge to, I nikker anerkendende til, at det giver mening at sætte bødegrænsen, eller fordoble bødestørrelsen. Men er det nok? Ja, jeg ved ikke. Altså, det vil tiden vise, om det er. Det håber jeg, det er for vores folks og også folks egen sikkerheds skyld. Dennis Lange, hvad siger du? Er det nok, eller kunne en firdobling også komme på tale? For et par år siden, der havde man de generelle grænser for, eller de generelle beløb for hastighedsovertrædelser. Nu har man så lagt dobbelt op på vejarbejder. Mit bud er, at det er nok, men det vil tiden jo vise, om man får den effekt, man ønsker. Og det lyder altså, som om både bilisterne og vejarbejderne er enige i, at bødeniveauet er, hvor det skal være. Tak til jer begge to. Sådan er det altså. Man skal passe på i dag derude. Ja. Og nu vil jeg lige vende tilbage, fordi inden vi får styr på teknikken. der er kommet online-forbindelse.